bevægelse er startet i Danmark. En ny bevægelse, der kræver sundere madlavning. Dagsbæk oliemargarine giver dig de gode næringsegenskaber fra olie og de gode stegenskaber fra margarine i en helt enkelt bevægelse. Dagsbæk oliemargarine. Lidt sundere. Meget, meget nemmere. En enig presse roste den til skyerne. Nu frigives den på video. En halv times sensationelle optagelser med gyldne øjeblikke fra den danske filmskat. En storslået hyldest til kunsten, kærligheden og boblernes dramatiske vej mod overfladen. Hvorfor leje den, når du kan eje den? Hent et bestillingskort til forårets store filmnyhed, der hvor du plejer at købe vores øl. Nu også på video. Jeg har arbejdet længe med fotomodeller og hår og set, hvordan hårstyling virkelig kan skade håret. Så bliver jeg bedt om at teste en helt ny serie, som beskytter håret, når du styler og giver det styrke. Ny Pantene Pro V. Beskyttende styling. Stylingingredienser kombineret med provitamin B5, som trænger ind i håret. Nu kan du sætte en frisyre, der holder, og samtidig have et hår, der ser sundt og glansfuldt ud. Ny Pantene Pro V. Mousse, gel og spray. Styling til sundt og glansfuldt hår. Før du vasker, skal du vide, at nogle steder er vandet blødt, andre steder er det knap så blødt. Hvis vandet er blødt, skal du bruge mindre vaskemiddel, end hvis vandet er hårdt. Husk altid at følge brugsanvisningen på pakken. Overdoseringen gør ikke tøjet mere rent, og det belaster vandmiljøet unødvendigt. Og skyllemidlet? Drop det. Det sviner mere, end det gavner. Hent en folder med en vandtester i din dagligvarebutik eller på biblioteket. Så kan du dosere rigtigt og hjælpe vandmiljøet. 10 unge supertalenter er nomineret til årets guldchips for Estrella. Du bestemmer, hvem der skal vinde. Tag en stemmeseddel, når du køber Estrella chips og snacks, og vind den gyldne mountainbike. For Frolic. Prøv de nye godbidder fra Frolic, Rodeo, Tandem og Looping. Tre sjove nyheder til din hund. Vågn op! Nu kommer familien Flintstones og alle deres venner i årets største familiekomedie. The Flintstones. Stensikker underholdning på køber og legevideo. Batman med Jack Nicholson, Kim Basinger og Michael Keaton. I'd like you to handle this operation personally. Kom med til Gotham City, hvor situationen er værre end nogensinde før. En markant person vil have kontrollen over hele byen. Wait till they get a load of me. En spændende eventyrfilm, som du ikke må gå glip af. Batman præsenteres af dig søndag kl. 21, kun på TV3. På torsdag, der findes ikke noget som en rolig dag. Patrick, don't turn. Don't turn. Men for lægerne på skadestuen er stress en livsstil. You probably shouldn't be doing that. I'm supposed to turn every gang kid that comes in here into some kind of Nelson Mandela or something? Der er aldrig et roligt øjeblik. This is a make it or break it job, Mark. Skadestuen torsdag kl. 21 på TV3.